Hej og rigtig hjertelig velkommen til endnu en gang Wellness her i Remy & Friends. Sidste gang talte vi om det nyeste inden for wellness, sauna goose. Forrige gang talte vi om det nyeste inden for fitness, strip fitness. Den her gang skal vi snakke om noget, som også er rigtig godt for dig, nemlig grøntsagsjuice, frugtjuice og olie. Og vi tager op til Hella Juf, som er filmaktuel og er derfor rigtig travlt, så hun får ikke spist sin morgenmad eller fået sin grøntsager, og det vil jeg gerne hjælpe hende med. Kom med mig. Der er jo mange, der kontakter mig i øjeblikket, fordi at de gerne vil have en masse kostråd. Ja. Nu er det jo ved at være bikinisæson, og folk vil gerne på stranden og vise deres kroppe frem. Okay, så det er bare generelt. Men det er noget med, at du ikke er særlig god til at få dine grøntsager og så videre, fordi du har lidt travlt. Er det korrekt? Jo, altså jeg vil sige, jeg er god til det om aftenen, der kan jeg godt finde ud af at lave noget salat. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig om morgenen, at jeg lige sådan fik sådan et energiboost, fordi jeg er faktisk ikke særlig god til at spise morgenmad. Enten kan man lave en grøntsagsjuice, eller man kan lave en frugtjuice. Vi skal faktisk lave begge dele i dag, så du har nogle alternativer. Så jeg synes i virkeligheden, vi skal gå i gang med at lave en grøntsagsjuice. Hvis bare du tager det der bund, så tror jeg, det er rigeligt. Og hakker i ja, du skal bare fjerne enderne i virkeligheden. Okay. Lad os smage på det. Det ser lidt grumset ud. Det smager jo virkelig godt. Det er faktisk ikke dårligt, vel? Ej, det smager helt vildt godt. Gud. Nå, men det var en god grøntsagsjuice, synes jeg i hvert fald. Ja, det var rigtig god. Og nu kan vi så lave den her frugtjuice. Og det du kan gøre, det er, at du kan enten vælge at drikke frugtjuicen om morgenen, eller du kan vælge at drikke grøntsagsjuice. Det er jo i virkeligheden lige meget, bare du får de her ingredienser i, ikke? Jo. Så det næste juice, vi skal skære, eller lave, det er, hvis du skærer den her ananas. Skal jeg skære skorpen af, eller hvad det hedder? Ja, det må du gerne. I den her juice, der er ananas, der er pære, der er æble, ingefær og lime. Man kan også vælge at putte appelsiner i, eller rød peber, hvis man vil det. Gode skiver. Men det her, det skal jeg ikke, fordi ellers så dør maskinen. Ja. Det synes jeg. Det smager ret godt, det her. Tror du, det er noget, du får lavet? Altså jeg vil sige, det bliver meget vigtigt for mig, at jeg havde sådan en maskine stående fremme på køkkenbordet, så jeg ikke skulle hente den op af et skab. Ja. Og at jeg havde fået ordnet det der med frugten dagen før, og puttet ind i noget Tupperware, hvis man stadigvæk kan få det. Det kan man godt, tror jeg. Hella, nu har vi snakket lidt om de her olie. Ja. Det er jo rigtig vigtigt. Jeg ved ikke, om man kan huske, at jeg har skrevet om og fortalt lidt om i Remy & Friends, at det var rigtig vigtigt at smøre sig ind i olie, i stedet for at bruge cremer, fordi at huden jo er det største organ, vi har, som optager alt, hvad vi påfører den. Og det er jo også vigtigt, at vi får olie indvendigt. Du kan se, den kvinde på, den findes også til mænd, hvor der er en mandekrop, ikke? Du kan lave det som sådan en lille shot, jeg vil lave til dig nu. Ja. Du til det? Har du mod på at smage den her? Du må godt hakke den over i to, så du ikke tager den i. Men ved du hvad, jeg tror, og så kan man skylle efter med så skyller vi efter, hvis det er, vi har brug for det lige og man kan jo også lave den klassiker, når man holder sig for næsen. Jamen det behøver du ikke, men det jeg vil sige til dig, der er rigtig vigtigt her, det er, når du tager det ind i munden, så gåler du simpelthen. Du skal lidt forestille dig, at du er på vinsmagning nu. Du gåler, når du får det ind, fordi så blander det sig op med det andet. Og så synker du. Ja, altså. Man skal lade være med at stirre for meget på det, vil jeg sige. På det. Man skal bare tage den næste slurk. Altså jeg vil jo mene, der er folk, der kan spise østers, og så er der folk, der kan drikke det her. Jeg har stadigvæk lidt løbekar, jeg kan mærke det. Jeg håber, du har fået mod på at prøve nogle af de her juice. Der står en masse opskrifter på siden, som du kan læse om. Og tak til dig, Hella, fordi vi har fået lov til at komme og vise dig de her ting. Og så kan du også se traileren til Hellas nye film, som har premiere her den 3. juli. Jeg glæder mig så meget til at se. Og ellers glæder jeg mig bare til at se dig næste gang på Remy & Friends. Og hvis der er mere, du vil vide om angående kost, så er du hjertelig velkommen til at trykke ind på min egen hjemmeside, rikkemaja.dk. Hej!